Cool. Hej Steffen. Jeg vil nu bevise formlen for x-koordinatet til parabolens toppunkt, og jeg vil gøre det uden at antage, at parablen er symmetrisk. Jeg vil simpelthen bevise, at parablen er symmetrisk. Man kan sige, hvis man har et koordinatsystem her, og har en parabel, der ligger her, så har vi et toppunkt her, som vi kan kalde x0. Den afstand, der er fra det her punkt til det her punkt, den kan vi kalde h. Hvis parablen er symmetrisk, så må x0 plus h være det samme som x0 minus h. Hvis det er rigtigt, så må parablen simpelthen være symmetrisk. Det kan vi opskrive herover, hvis vi nu siger funktionen til x0 minus h. Det må så være det samme som funktionen til x0 plus h. Så er parablen simpelthen symmetrisk. For at finde frem, for at bevise formlen for, hvad kan man sige, x-koordinatet til parabelens toppunkt, så vil jeg anvende andengradsligningen og nogle kvadratsætninger osv. Man kan sige, det her, det spiller rollen af x. Hvis vi nu sætter det her x ind i to andengradsligninger, så kan vi se, hvad der sker. Vi siger a x0 minus h i anden plus b x0 minus h plus c. Sætter vi lige med en anden andengradsligning, hvor vi sætter det her x ind i a x0 plus h i anden plus b x0 plus h og plus c. Simpelthen. Nu vil jeg så udregne de her andengradsparenteser, eller parenteser i anden, og det gør man jo ved at sige, hvad kan man sige, første led i anden, det var ikke i anden, det var en bolle, plus anden led i anden, minus det dobbelte produkt, 2x0 h. Og den her, den forbliver det samme, så vi x0 minus h plus c. Og samme gør vi her, så siger vi første led i anden plus anden led i anden plus det dobbelte produkt, 2x0 h. Simpelthen, og den her den forbliver også den samme, den ser sådan der, og den er sådan der. Cool nok. Så ganger jeg ind i alle de her parenteser, og det gør jeg sådan her. Så bliver det ax 0 i anden plus ah i anden minus 2ax0 h. Og så ganger jeg b i parentesen, så bliver det bx 0 minus bh plus c. Og lige med ganger a i parentesen, ax0 i anden plus ah i anden plus 2ax0 h. Og den sidste, bx0 plus bh plus c. Så har vi en kæmpe lang en her. Men der er en masse ting, der kan gå ud med hinanden. Der er en masse led, der er de samme. Så ax i anden, x0 i anden og x0 i anden finder der. ah i anden, ah i anden der. bx0 og bx0, de er der. Og c er simpelthen også de samme. Så de går bare ud med hinanden. Og hvis vi sætter lighedstegn i samme sted, så ender vi op med at have 2ax0 h minus bh lige med 2ax0 h plus bh. Det vi så gør, det er, at vi minus 2ax0 h på begge sider, plusser bh på begge sider. Så kommer det til at stå minus 4ax0 h lige med 2bh. Nu vil vi jo gerne have x0 til at stå alene, for vi vil jo gerne bevise x-koordinat til parabelens toppunkt. Så vi dividerer med minus ah på begge sider. Så kommer det til at stå x0, 2bh, og så divideret med 4ah. Og vi sætter bare minuser her. Det kommer vidt. Og så vil vi jo gerne, man kan sige, reducere det her så meget som muligt. Og de to h'er går ud med hinanden. Og samtidig kan man også sige, at 2/4 må være det samme som en halv. Så vi ender op med at sige, at x0 samme som minus, i stedet for at skrive 1b, skriver vi bare b over 2a. Og det er simpelthen formlen til x-koordinatet til parabelens toppunkt. Og jeg gør det uden at antage en symmetri, altså med bevist, den er symmetrisk, og formlen det her.
Nu kommer det tredje gang, jeg løber i gang. Jeg vil gerne bevise den sætning, der siger, at paratens toppunkt koordinater har minus b over 2a, minus d over 4a, hvor d er paratens diskriminant, som er b i anden minus 4ac. Vi antager, som Christian lige beviste i sit bevis, at parablen er symmetrisk omkring en linje, der går gennem toppunktet, som er her. Parablens skæring med y-aksen her, c, er bestemt ved f af 0 er lig med a0 i anden, gang 0 i anden, plus b gang 0, plus c er lig med c. En vandret linje, der går gennem C, vil skære parablen i 2 punkter. Og vi er interesseret i at finde det punkt, der er herover. Og det gør vi ved at løse ligningen f af x er lig med c. Altså ax i anden plus bx plus c er lig med c. Ved at trække c fra på begge sider får vi ax i anden plus bx er lig med 0. Vi kunne løse den her ligning som en almindelig andengradsligning, men det er lettere, hvis vi faktoriserer den ved at sætte x uden for parentesen, og endelig skriver ax plus b er lig med 0. Ved 0-reglen ved vi så, at enten er x lige 0, eller også er ax plus b lige med 0. Det kan også skrives som x er lige med 0, eller x er lig med minus b over a. Sådan det. Nu vil vi gerne finde, nu har vi fundet de to x'er her og her, og vi vil gerne finde gennemsnittet mellem dem. Det gør vi, som man nu vil gøre. Parablens toppunkt x-koordinat må være lig med 0 plus minus b over a divideret med 2, eller minus b over 2a. Nu har vi så fundet nu har vi bevist, at parablens toppunkts x-koordinat er minus b over 2a. Y-koordinaten til toppunktet findes ved, at vi sætter udtrykket for x ind i forskriften, så vi har minus b over 2a er lig med a gange minus b over 2a i anden, plus b gange med minus b over 2a plus c. Vi starter med at regne parentesen ud, så vi har a gange minus b, så vi har a gange b i anden, fordi at minus gange minus giver plus, over 4a i anden, minus b i anden over 2a plus c. Så ganger vi a ind i parentesen. I princippet så vil der stå ab i anden, men da a går ud med a i nævneren, så giver det b i anden over 4a minus b i anden over 2a plus c. Og da vi vil gerne have de her tre til at stå, eller have samme fællesnævner, så de kan komme på en fælles brøkstreg, så lader vi først den første stå, altså b i anden over 4a. Så ganger vi herover med 2, så vi har 2b i anden over 4a. Og den sidste ganger vi med 4a, så vi har 4ac over 4a. Dermed har de alle sammen fællesnævner, eller de har alle sammen den samme nævner, og vi kan sætte den på en fælles brøkstreg. Det bliver altså b i anden minus 2b i anden plus 4ac over 4a. b i anden minus 2b i anden giver minus b i anden, og så bare plus 4ac over 4a. Det vi ser her for oven er minusdiskriminanten, og det navngiver vi den så som hernede over 4a. Og vi har nu bevist udtrykket for y, det her. Og til slut så kan vi, hvis vi tager det med fra før, konkludere, at